Når du tager virtual reality-brillen på, kan du se trafikken ud af forruden fra førersædet og orientere dig i bakspejlet. Orienter dig ned på instrumentbrættet foran dig. Drej hovedet og orienter dig til højre i sidespejlet. Og ud af begge sidevinduer. Og blive bekendt med den blinde vinkel. Og se trafikken ud af bagruden. Så kan du dreje hovedet igen og orientere dig til venstre. Igen i sidespejlet. Og ud af begge sideruder. Og blive bekendt med den anden blinde vinkel.